længere ved. Himmel, se til venstre. Nej, min kone er på deres venstre side for en stjernehøj. Pervinde, de taber noget. De taber noget. Nej, de taber noget. Nej, de taber noget. Nej, det er dem, der taber noget, herr direktør. Du forbarmer sig. Er det mig, der taber noget? Er det Sørensen? Under permissionerne, herr direktør. Under permissionerne? Forræder! Judas! Iskariot! Idiot! Jeg er ikke! Tak, tak, forventer! Det er hyldst, jeg er hyldst!